William, herud. Der er den derude. Men vi har ikke nok flere at vinke med. Ja, nu kan fortsæt. Så skyld selv. Nej, kom ind i pause. Kom, Frederik. William P., kom ind og hente den derinde. 2 minutter per mål. Ej! Hvad er det så skudet? Det er godt, Lukas! Kom nu! Åh, der er frispark!